Okay, det er snart jul, og børnene, de ønsker sig alt muligt. Hvad skal jeg give dem? Bare roligt. Simbas farlige rejser ud nu. Det er min bog. Den handler om min kat, der stikker af hjemfra og kommer ud på noget af et eventyr. Og ved du hvad det bedste er? Den kan købes i alle boghandlerne lige nu. Så skal der læses.